Jeg har valgt teologisk, fordi at jeg havde fået nogle rigtig gode anbefalinger fra min søster, som gik her. Og så er der mange af mine gamle lærere, der også sagde, at teologisk det passer meget bedre for mig. Fordi at jeg er ikke den bedste til at altid deltage i timerne, eller altid skulle række hånden op, og alt sådan pres og konkurrencen og sådan noget, det er jeg ikke så god til. Det bedste for mig ved teologisk, det er, at jeg føler, at jeg er set af lærerne. Jeg føler ikke, at jeg bare er en tal i systemet, og at når jeg har et problem, så kan jeg sige det. Hvis jeg har noget, jeg er utilfreds med, så kan jeg også sige det. Det er ikke altid, at de vil lytte til det, men de er der i hvert fald som et hjælpende hånd, og det synes jeg er mega fedt.